What up, cuz? Jeg miner lidt i dag. Kaboom, ja. Jeg laver bare lige en lille video, for jeg bliver sikkert bandet. Det er det mest geniale. Du lægger bare to af de der, nej, ikke dem der, sådan nogle, de der start-tools sammen. Du finder bare hele pakken. Du finder dia, du finder guld, du finder det hele. Bare ved at finde nogle gamle grotter og bare pakke dig lige igennem pisset. Diamonds. Kan du lige sige igen? Ja, og så bare en hel 3 pickaxe, ikke? Smarties, det er bare smarties. Det er bare smart. Det der jern, jeg gider ikke have det, jeg har så meget. Men jeg gider gerne have, nej. Jeg har lige lidt med ud her. Det er noget, ja, det er noget fuck. Jeg ved at jeg tror jeg har set taktikken, men brug den. Det er det smarteste. Det er så skide smart, ikke også? Finder bare det hele år, og så på en gang der. Så bare helt, ikke også? Bare noget hast, og så bare så kører det.